Har vi jo haft. Det er jo adventslyset. Det er lang tid siden, det var første. Så kom det igen. Det er Lucia i dag. Nå ja! Ej, det er Lucia i dag. Og det betyder, at vi tænder lys for Lucia. Og så skal vi gå Lucia-gang. Og så skal vi have skal vi? Og så skal man have en gran. Jeg troede, det var en krone med lys. Der er lys i gran. Nå ja. Nå. Det er lidt okay, fedt. Ej, okay, jeg glæder mig. Okay, men jeg har bare aldrig fået lov til at være Lucia-brud, fordi jeg var bare ikke en af de der pæne piger. Ved du hvad, Sofie, så må du gå. Så skal vi til at lave Lucia-optog. Og vi har fundet et gammelt hvidt lag, fordi Lucia, ja. Der har man altid i. Og så har vi fundet to lys, fordi vi har kun to i vores optog. En slags. Så vi klipper det her. Vi klipper det simpelthen. Sådan der. Så blev der hvidt. Yes, sir. En til mig, en til dig. Ej, og så er der sådan en elastik i, som jeg lige kan lukke op, og så kan det findes bare. Kan vi lige holde os af armen? Ja, altså køn er det jo ikke lige frem, men hvidt, det virker. Det er det. Og det er jo det vigtige ved Lucia, ikke? Vil du også have armen? Ja, jeg tror også, jeg laver armen. Hvis du har arme, så skal jeg altså også have arme. Okay. Og du sagde, at du gerne vil være Lucia-brud, ikke? Jo. Så, du vil gerne være Lucia-brud. Ja. Og så skal man jo have en krans på hovedet. Skal jeg den der på hovedet? Jeg synes bare, den er lidt stor. Jamen, bare giv mig den på hovedet. Okay. På den anden side har jeg jo et lille hoved, så jeg ved ikke, om det går. Vi kan prøve. Vi kan lige prøve. Det går ikke. Den er selv. Og så starter vi på højre. Ja. Og 5, 6, 7, 8. Nu bærer lyset fra. Maria, stop. Hvad? Der er alt for meget lys her. Men så slukker vi noget lys. Ja, klar. Og 5, 6, 7, 8. Nu bærer lyset fra. Stolt på din krone, rundt om i hus og hjem, sangen skal tone. Nu på Lucia dag, hilser vort vennelag, Santa Lucia, Santa. Den her sang, det er jo så den sang, vi kan. Og den kan I også sagtens lære. Ja. Ja? Den er ikke sang. Og hvis man har lyst til at være en smuk Lucia-brud, så skal man bare gøre det. Og det er ligegyldigt, om man er en pige, eller en dreng, eller en alien, eller har græn i håret, eller ikke har græn, ja. Eller græn i håret. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er så lige meget. Hvis du har lyst til at være Lucia, så gør du det. Ikke? Så finder du bare et lag. Skål. Bærer lysets fis. Ej, nu bærer lysets. Hvorfor? Jeg kan ikke sangen. Den der tekst der. Hvad fanden er den? Nå, hej så for pokker. Hej. Sådan, så er vi i gang. Nå, pigerne de er simpelthen gået i gang med at danse rundt i hvide laner. Og lege spøgelser med ild i håret. Eller
i hånden, tror jeg det er. Det hedder Santa Lucia. Så jeg tænker, vi går i gang med at tegne en lille engel med lys i håret. Vi laver et hoved først, så jeg gør som jeg plejer, jeg laver lige en skitse. Og det hele, der ser sådan lidt raft ud. Lige nu, der ligner det altså ikke med nogle ordentlige... Jeg skal se her. Ved du hvad? Sætter farten op, lægger jeg en speak på, og den kommer her. Okay, så jeg skal lægge en speak. Ja, i dag, der skal vi jo sådan set tegne den her lille engle. Engle? Det ved jeg ikke, om det hedder. Engel? Santa Lucia-engel. Der kommer lys. Jeg starter selvfølgelig med at tegne en cirkel rundt, som er til et hoved. Og derefter så sætter jeg en masse hår på. Og så laver jeg en kjole hernede. Kan du se, det går pænt stærkt, hva? Og når det går så stærkt, er det også svært at lave en speak. Jeg håber, I kan følge med. Jeg starter selvfølgelig med at riste op groft, som jeg sagde før. Så toner jeg lige billedet lidt ned, så jeg lige kan skimme det. Og det... Jeg behøver ikke at ramme de rigtige streger. Det er bare så, jeg har nogenlunde idé om, hvad det er, jeg laver. På den her måde kan man også gøre det med en blyant og et viskelæder. Man starter med at ridse op med en blyant. Og når man så har fundet de rigtige streger, tegner man op med en sort tus og visker blyantstregerne ud. Så skal der farves. Nu er en engel hvid, tøjet er, og vingerne er jo også hvide, stringlyset er hvidt, og derfor går jeg stadig ind og laver farverne lidt anderledes. Det vil sige, tøjet gør lidt mere gråt, og laver nogle skygger på. Sådan der. Og så skinner lyset jo, så derfor... Riser jeg lige lidt lys op på tøjet. Så skal være noget farve i ansigtet. Man kan jo ikke rende rundt og være blå hele tiden. Op på hænderne. Highlights. Lidt røde kinder. Og lidt makeup på, så kører det. Og for ikke at det gule går sammen med lyset, så giver jeg hende brunt hår, så man ikke giver hende gult hår, fordi det ser fjollet ud, når lyset også er gult. Så der skal være gang i den kran, girlande i hovedet. Hvad er det, sådan hedder? Det kan jeg ikke huske. Pyt med det. Vi fortsætter. Der skal også lidt lys på. Det skinner også der. Den her speak, den er lavet i frihånd, og jeg gider ikke rette den, fordi at det er sjovere at bare høre mig klokke i det. Så vi fortsætter her. Yes, lidt skygge på lyset. Og vi skal lidt... Ja, det suser derudad. Og vi vender tilbage til mig. Nå, men det var det for i dag. Jeg synes, den bliver ret god. Og hvis du gerne vil have den, så kan du downloade den hernede. Både sort-hvid og med farver. Så nu tænker jeg bare, at vi skal tage et stykke musik og videre til pigerne. Og så ses vi i morgen. Hej! Farvel til mørk november til lys bliver tændt. December venter spændt med hjerter i rødt og gaver og sødt. Vi vågner op til julebag, familietid. Vi finder juletræ, og det skal have. Yeah.
fætre, der klør. Kan snebolde efter far, hvis du tør. Julen af den dufter skønt. Snelandskabet står kønt. Vattet krammer varmt og øm. Nisser samles i flok. Nu går vi. Nå, men i hvert fald, det var den 13. december, Lucia-optoget. Og det kan jo være, at der er nogen af jer, der har set Lucia, eller har gået Lucia, eller kender en, der hedder Lucia. I hvert fald, så håber vi, at vi har haft en dejlig dag, og vi glæder os jo allerede til, at vi ses igen. I morgen! God jul! God jul! Og...